Så kælker du det igen. Okay, ikke på den mand. Hvor skal jeg spænde? Skal jeg bare holde den i hånden, eller hvad? Hvis du kan. Okay, vil du holde den, så skal de have den. Okay, er jeg ude midt i nu? Det er så fedt det der. Er jeg filmer den allerede? Ja. Jeg kan se en skid. Igen. Jeg skal lige også se på det her lort her. Ej. Nej. Så kommer han ind fra en indenom. Ej, hvor er det koldt. Jeg er færdig. Ej, hvor er det koldt. Fuck, jeg er hjernefrys. Må jeg tage den det sidste stykke? Fedt.